Målet er nået. Efter flere års strabasser får København nu sin egen discgolfbane. Det var armene i vejret hele dagen. Ringe rundt til alle vennerne, og der var glæde på vores website frisbee.dk, og det var stort. Der har virkelig været vi har virkelig lidt et stort afsavn over, at vi ikke har haft en discgolfbane her i København. Udtryk og regler er stort set de samme som i almindelig golf, men det gælder ikke udbredelsen. Discgolf skal på dagsordenen, og der er taget bredt sigte på målgruppen. Vi planlægger faktisk at lave en hel del workshops og aktiviteter for skolerne i nærområdet til at starte med. Og vi ønsker også at inddrage indvandrergrupper og etniske grupper, som kan få en spændende fritidsaktivitet i discgolfen her. Ambitionerne er der. Snart vil Valbyparken forhåbentlig rymne med nogle af Europas bedste spillere, såvel som glade nybegyndere. Og man bliver nemt bidt af den amerikanske sport. Hvad siger familien til al den tid, du bruger på discgolf? Ja. Det skal vi ikke snakke om her. Københavns Frisbeeklub inviterer til Grand Opening på den færdige bane lørdag den 15. maj.